Jeg stemmer til kommunalvalget, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man har indflydelse. Og det har man, hvis man stemmer. Og det har vi alle sammen interesse i, at have en eller anden form for indflydelse på, hvad der sker i vores samfund. Fordi at, det er min pligt at stemme. Det synes jeg er klart at foretrække, at alle kommer ud og giver deres mening eller deres holdninger til kende. Og det kræver ikke særlig meget at sætte et enkelt kryds, og det er heller ikke så meget, man egentlig skal sætte sig ind i. Det er vigtigt for mig at sætte kryds ved byrådsvalget, fordi at det er politik, der har stor indflydelse på mig og min hverdag. Der er tit meget opmærksomhed omkring folketingsvalget, hvor der er mange, der stemmer, men det er jo egentlig her i byrådet og kommunen, at de ting, der bliver besluttet, som har noget at gøre med min hverdag. Så derfor er det rigtig vigtigt at bruge sin stemme.